Undskyld, jeg vil ikke forstyrre med det. Nej, det er okay. Jeg tror bare, det var en lidt overvældende oplevelse. Og jeg skal ikke forstyrre. Okay, Grete! Så fortæl mig om det. Ja. Fortæl mig. Jeg havde bare det her mareridt, hvor der var et væsen, som kravlede og trampede på mig og sagde de mest forfærdelige ting. Ja, jo, de sagde, at hvis jeg ikke bliver gift i dag, så bliver jeg aldrig nogensinde gift. Hvad tror du, det betyder? Tror du, det er mit biologiske ur, der er ved at rende ud, eller? Altså, men Grete, man kan jo heller ikke drømme nede på gulvet, vel? Det gør du i din seng, med din dyne og din pude. Men det her, det er lidt mere end bare en drøm. Altså, okay, så gider du ikke engang trøste mig. Så er jeg bare din kollega. Og så skal jeg dø. Nej, der var ikke nogen, der sagde, at du skulle dø. Jo, de sagde i drømmen, at jeg skulle dø. Altså, ville du ikke blive ked af det, hvis der var nogen, der kom op til dig og sagde, hej Mette, du skal dø? Altså, drømmen sagde, at du ikke ville blive gift, og det er da ikke noget at dø over. Synes du, jeg er grim? For det synes jeg ikke, man kan sige på den måde. Og hvis man ikke er død, og man ikke er grim, så skal man giftes. Men ikke mig. Hey, fru Johan har vi ikke set i en hel uge. Og Johan? Altså Johan? Ja, fra... Ja. Ja, der skete lidt noget til julefrokosten. Så det skulle vel ud på et tidspunkt. Men han har ikke været her i en uge. Altså, vi ville da have fået besked, hvis han havde skiftet kontor. Ja. Okay. Der var også snak om, at han skulle blive afdelingsleder, så hvor han havner, ved man aldrig. Afdelingsleder? Lige frem. Hvor er det med det, han kan? Og ikke nogen steder, sådan specielt.
Det er bare... Kan du komme her, idiot? Hvorfor vil jeg have til oplevelser, når jeg er lige her? Han har nok skiftet kontor, Grete. Det er jeg virkelig ked af. Men altså, der er jo andre fisk i havet, ikke? Mads? Nej. Altså, jeg afviste ham til julefrokosten, så det kommer aldrig til. Ej, Grete. Man skal aldrig sige aldrig, vel? Altså, livet det er jo bare fyldt med tidspunkter, hvor man siger, det gider jeg virkelig ikke. Men nu gør jeg det. Ja, jo. Godt, ja. Okay. Mads? Undskyld. Mads, nej. Mads, stop. Jeg forstår, hvis det er svært for dig lige at ses nu. Din forståelse sætter jeg virkelig pris på. Og det er rigtigt, at jeg har været meget skuffet over din afvisning, og det har været meget hårdt for mig. Altså, det gik så vidt, at jeg var tæt på at slå mig selv ihjel efter julefrokosten. Men så bankede det på døren, og så blev jeg forvirret, og man bliver så forvirret, når man skal til at slå sig selv ihjel. Men altså, jeg døde i hvert fald ikke. Undskyld. Mads, det er ked af at høre. Det er jo ikke, fordi jeg er grim eller sådan noget, men du behøver jo ikke at slå dig selv ihjel, bare fordi jeg ikke gad at komme sammen. Jeg har vandhævet din skønhed. Og du afviste mig høfligt og trak fint din hånd tilbage, hvilket jeg respekterer. Men jeg er bare en hund. En lille, ynkelig skødehund, en tæppetisser. Et kæmpe fjols. Jeg synes, at du er lidt hård ved dig selv, Mads. Jeg er ulykkelig og desperat. Og så gør man mærkelige ting. For jeg er fuldstændig optaget af dig, og jeg kigger måske dine ting, når du har frokostpause, og dufter til din jakke. Og det skammer jeg mig over. Ej, Mads. Jeg vil egentlig spørge, om du kunne tilgive mig. Om du havde lyst til at gifte dig med mig. Giftes? Ja. Ja! Jeg vil gerne giftes med dig. Du vil giftes med mig? Ja. Og det skal være i dag. Det er meget vigtigt. Jamen selvfølgelig. Jeg elsker også dig. Ja, tak. Bare den her. Så finder vi ud af det. Jeg er sgu lykkelig nu. Jeg føler mig fuldendt. Det var bare det, der skulle til. Jeg skulle bare vise mig som den mand, jeg er, at jeg kæmper for det, jeg vil have. Du er en rigtig mand. Må jeg lige spørge om noget? Hvor godt kender dig og Johan egentlig hinanden? Johan? Jamen, vi er sgu ret gode buddies. Altså, vi tager i sauna sammen, men det er ikke til at vide, hvad der holder Grete tilbage. Det har jo så nok været ham, Johan. De var ligesom... Ja, det vidste du nok ikke. Det er jeg virkelig ked af. Jeg skulle lige spørge om noget andet. Kan det passe, at Johan var ansigt til at blive afdelingsleder? Ja. Det var han faktisk. Men vi ville gerne have haft lidt flere at vælge imellem. Altså, der skulle rykke en ny ind, som jeg skulle skrive en rapport omkring, om hvorvidt de var egnet til stillingen, for jeg er en del af boardet. Men da der nu ikke er rykket nogen ind, så kan stillingen jo kun gå til Johan. Nå. Eller, altså, så giver I bare op, eller hvad? Ej, Johan, der må da være nogle andre. Altså, nogen, der har været her længere tid end Johan. Altså, vi har begge to været her i ret lang tid. Så vi må vide, hvem der ellers har været her i lang tid. Hvor længe har du været her? 7 år. Hvem tæller? Det kan jo også være en kvinde, for eksempel. Altså bare for at gøre noget anderledes. Så kunne du være den, der sagde, vi vælger en kvinde. Det er sgu da stærkt, ikke? Men altså, jeg tror også, at jeg vil blive glad for det i hvert fald. Ja. Okay, det er en god idé. Det lugter for frem til det her. Du hører fra mig, Mette. Det er helt sikkert. Altså, det må jeg sige, fra at være helt nede i kulkælderen til nu at være oppe i skyerne. Det føles som noget af en omvæltning.
Jeg føler mig fuldendt. Jeg føler mig uovervindelig. Mads den almægtige, kan du mærke, det var med det? Kan du mærke rosen, kærligheden, jeg siger dig? Det føles fuldstændig fantastisk. Jeg skal nok vise hende opbordet, at de har valgt fuldstændig rigtigt, at ingen er en bedre mand end jeg. Jeg ligger bare her. Grete, skal du lige høre, hvordan jeg gjorde med klatten? Ja. Hvad er der, Grete? Nå, ikke noget. Jeg tror bare, at jeg har lidt varmt, eller som man nu har. Fordi du skal giftes med Mads? Ja. Eller, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, jeg er virkelig nervøs. Jeg tror, det er meget almindeligt at være lidt nervøs. Altså, jeg har hørt, at hvis man skal giftes med nogen, men man i virkeligheden faktisk elsker en anden, så bliver man lidt nervøs. Får det lidt værdigt, ikke? Jo, du har nok ret. Jeg tror bare, at jeg føler, at det hele er for sent. At jeg ikke kan gøre noget ved det, og det hele ligesom bare løber afsted med mig. Så. Nå, arbejdet kalder, ikke? Ja. Hallo? Det er Grete. Hallo? Hvem er det? Hvad laver du, Grete? Ikke noget? Hvem er det? Tiden renner ud. Du ældes. Det er ikke sjovt. Du bliver grim og ensom. Hvem er du overhovedet? Det er ikke sjovt. Johan? Hej, smukke. Hvor har du været? Altså, jeg har været på forretningsrejse. Beklager, hvis jeg ikke lige har fået skrevet. Jeg har været meget optaget. Nej. Jeg kan godt forstå, hvis det var lidt forvirrende. Du er tilgivet. Det skal du slet ikke tænke på. Jeg tror slet ikke, du forstår, hvor meget jeg har savnet dig. Jeg har tænkt på noget, Johan. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil holde vores forhold hemmeligt mere. Men jeg vil gerne være officiel. Ja, det vil jeg også. Det har jeg også tænkt på.
du vil gerne giftes? Giftes? Mener du det alvorligt? Ja, eller jeg troede, du elskede mig. Jeg tror bare ikke, at jeg vil syne hen til en eller anden bunke rynker. Og blive den sidste af mine veninder, der bliver gift, mens jeg venter på dig og bare bliver gammel og grimmere og grimmere og grimmere. Altså, Grete, jeg synes, du er skøn, men behøver vi virkelig at blive gift for at bevise vores kærlighed over for hinanden? Hvad med dig selv, Johan? Hvad? Har du ikke set, hvordan alle vores kollegaer, de ligesom er blevet gift? Alle ved, at man først er rigtig voksen, når man er blevet gift og har fået børn og sådan noget. Og ikke nogen, der kommer til at tælle psyke som afdelingsleder, hvis du ikke er rigtig voksen. Vel, Johan? Har du ikke lyst til at være den? En rigtig voksen mand, der tager ansvar og som vil noget. Et eller andet. Noget som helst. Jo, det vil jeg godt! Altså, giftes? Ja. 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 Og så tænkte jeg bare på noget. Nu når vi begge to gerne vil giftes, så kunne vi gøre det i dag. Altså, så er det ligesom gjort. Ja. Det kan vi godt. Ja. Tak. Det er jo også fantastisk at blive gift, jo. Ja. Altså, så kunne vi jo vi kunne flytte et hus med en have. Og vi kunne tage på ferie sammen. Og stifte familie. Ja. Så bliver jeg jo nok også snart forfremmet til afdelingsleder. Ja. Så alt det her med økonomien, det er jo ikke noget problem. Hvad er det der? Hvad? Dine strømper. Fuldstændig hullet. Altså, det er måske lidt hullet. Det har også været en lang uge. Og du har ikke nogen nye? Eller? Okay, det er bare, hvordan kan jeg stå her og tale om bryllup, der betydeligvis ikke har styr på noget som helst. Vi finder en løsning. Altså, det skal nok løse sig, ikke? Vi finder en løsning? Altså, har du tænkt dig at blive gift med hullet? Jeg tror, jeg besvimer. Jeg er okay nu. Johan? Ja. Må jeg bare lige spørge dig om noget? Jo, selvfølgelig. Det er bare... Har du gået rundt med... Eller har du gået rundt uden sko på? Eller... Ej, så kan jeg. Nej, ikke. Stop det der. Husk nu på det, du lige sagde, ikke? Jeg vil gerne være sammen med dig. Kig på mig. Jeg vil gerne giftes med dig. Og nu troede jeg også lige, at du gerne vil giftes med mig. Johan, vi finder en løsning. Altså, vi finder ud af det sammen. Okay. Ja. Ja. Okay. Det føles også som helt det rigtige. Det her. Ja. Ja. Jeg var lige ved at blive gift med Mads på et tidspunkt. Altså, da jeg troede, du ikke kom tilbage. Er det ikke skørt? Hvad? Ja, altså fordi jeg troede, du ikke kom tilbage, men det her, det føles som helt det rigtige, Johan. Og så er det lige meget, om de kommer til at gøre krig med dig, fordi du mangler et par strømper. Ja, skal du ikke tænke på. Det kører bare for jer, eller hvad? Ja, det gør det. Nu skal Johan til at være afdelingsleder. Han er også skabt til den stilling. Jeg ved ikke lige, hvem det er, der skulle gå til. Men altså.
Og så med brylluppet og det hele, det bliver virkelig godt. Det eneste er bare, at han mangler et par strømper. Altså, det er fordi, de er hullede. Det finder vi en løsning på. Det finder vi ud af. Godt det. Hvordan kunne det ske, var med det? Jeg er virkelig ked af det, Mads. Jeg nåede lige at blive lykkelig. Jeg nåede lige at tro på det, da Johan var rejst væk. Nåede lige at tro på, at Grete fik øjnene op for mig. Jeg skulle aldrig have troet, at jeg kunne nå hende. Jeg er i helvede. Mads, stop nu. Du er lige her, ikke? Min sjæl er i helvede, mens min krop står lykkeligt her tilbage. Jeg kan ikke mere. Jeg gør en ende på det hele. Mads. Stop nu. Du bliver nødt til at vente til, at jeg ikke er på kontoret længere, og den der samtale med Morten må du også hellere selv tage. Jeg ved noget om Johan. Jeg gider ikke høre mere om Johan. Men han er slet ikke klar til at blive gift. Sig noget fornuftigt. Han har ikke nogen strømper. Alle har det strømper. Han har ikke nogen Det har du lige sagt. Mads, han har ikke nogen strømper. Siger du strømper? Jeg prøver at fortælle dig, at manden ikke har nogen strømper. Altså, de er hullede. Forstår du, at du har en chance? Altså, du har magten i dine hænder. Magten til hvad? Magten til at ødelægge hans omdømme. Fuldstændig. Hvilken mand er man, hvis man møder op til sit eget bryllup kun iført støvler? Tal om den store skam, det kunne påføre Grete. Nej, det går overhovedet ikke. Lige præcis. Okay, så jeg viser Grete mine strømper, og så vil jeg med mig. Ja, men hvorfor stoppe der? Jeg har en plan, som kan få ham fuldstændig fjernet fra arbejdspladsen. Vi tager ham ved at stjæle dine strømper. Mine strømper? Ja, altså det er vel det største bedrag nogensinde at stjæle fra sin kollega. Og så noget, der har så stor værdi. De skal giftes senere i dag. Det eneste, du skal gøre, det er bare at holde dem hen. Så senere afslører du ham. Tager det hele til bordet, får ham fyret og vælger mig som afdelingsleder. Og du får Grete. Okay. Så er det det, vi gør. Ja, det ved Jeg har nogle strømper. Ja. Ja. Vi viser Grete sandhed. Tak, Mette. Du er så god. Det er mig, der takker.
Hvad? Er du spændt på at blive gift? Nå, ja, det er jeg. Det er jeg. Jeg hører, at det kniber lidt med forberedelserne. Hvad har du hørt? Bare du mangler et par strømper. Nå, ja, det er lidt noget lort. Men altså, jeg kan jo altid smutte forbi en tøjhandler og finde et eller andet, ikke? Ja, altså du behøver måske ikke engang lede så længe. Vi har nogen på kontoret. Ja, altså Mads har jo... Ej, jeg kommer ikke til at tage en masse strømper. Det sagde jeg ikke, du skulle. Jeg siger bare, at jeg vil måske ikke have noget imod at stjæle fra min allerstørste rival. Hvad? Ja, altså, tror du ikke bare, Mads han venter på at tage Grete tilbage? Altså, du giver ham jo så en på et sølvfad, når du møder op sådan der, og gør dig selv fuldstændig til grin. Måske jeg lige skulle snakke med Grete om det her. Nej! Det er jo en overraskelse, ikke også? Hun ser, at du har fundet på det her helt selv, og så bliver hun så glad. Ikke? Sådan en rigtig mand. Okay. Så gør jeg det. Ja. Seriøst? Men du sagde da lige, at jeg bare skulle gøre det. Ved du hvad? Han fortjener en skid. Den her, den skal nok komme til at savne. Ja, og Grete, hende gerne bare græde snot over. Som en lille, bitte baby. Gud, hvor kan jeg godt at se hans ansigt lige nu, mand. Hvad siger du så, Mads? Hvad siger du? Dine strømper på din allerstørste rival. Så kan du lære det, din kæmpe navn. Der fik du ikke, var? Ja. Det var måske lidt voldsomt. Altså, det med alt. Altså, jeg har jo taget... jeg har taget strømper! Johan! Nu har du gjort det! Så står der jo ved det. Men det er jo alt for meget. Altså, hvad gør jeg? Jeg har stjålet fra en kollega, det er jo ikke... Jeg er ikke nogen tyv. Mette. Hører du mig? Jeg er ikke nogen tyv. For en tyv vil kun have egen egoisme som drivkraft. Men det her, det handler om kærlighed. Om Grete. Det er meget større end noget andet. Altså, jeg tog de her strømper, så vi kunne blive gift. Så jeg kunne stå med hvide strømper og være den perfekte, ægte mand. Så det handler om kærlighed og om retfærdighed. Ja, jeg gjorde det for Gretes skyld. Jeg tog de her strømper for hendes skyld, og jeg gjorde alt det her i kærlighedens navn. Ja, jeg er ikke skyldig. Jeg vil jo ofre alt for hende. Jeg er ikke nogen tyv med. Ja, okay, slip mig. Det tror jeg ikke, jeg havde i dig. Altså. Nå, en mand, hva'? Nå, din brud, den er blevet. Jeg skal også bare vise det. Hvad sker der her? Jo, han har... Ja. Jeg har... Jo, han har fået strømper. Ja. Ja, det må jeg nok sige. Og helt selv. Det var da ingenting. Hvor fik du dem fra? Kaufmann. Hvorfor griner du sådan? Det virker så nervøs. Okay, så du fik dem i Kaufmann? Ja, jeg gjorde så. Og hvornår gjorde du det? Det ligger da ikke en Kaufmann tæt på. Jeg gjorde det i pausen. Jeg havde min cykel med. Og du den Kaufmann meget langt? Nej, det gør. Der ligger en Kaufmann lige på hjørnet. Du har måske ikke set den. Det lyder som om, du har stjålet. Det skal du ikke beskylde mig for! Står du der og kalder mig en tyv. Som om jeg ikke vil ofre alt for dig.
Her har jeg fandme slidt og slidt. Og ikke bare gået med til at blive officiel. Nej, Grete. Jeg er gået med til at blive gift i dag. Og så står du der og beskylder mig for alt muligt. Hvad fanden er der galt med dig? Det er jeg virkelig ked af. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det. Kan du tilgive mig? Okay så. Bare tænk dig om en anden gang, ikke? Det var faktisk kunst. synes altså, de her strømper er lidt varme. De klør også. Johan, det er noget, du finder på. Tag dig sammen. Jeg får ondt i hovedet af det. Ja. Har du dine ting? Ja, jeg tænkte på noget. Jeg tror ikke, der er nogen ude i kopirummet. Okay. Det kunne være så sjovt. Vi er nødt til at gøre det i mit sted. Jo, vi bliver nødt til det. Ej, kom nu. Græn. Nej. Jeg synes, du er dejlig, ikke? Men
Jeg synes også, vi skal komme afsted så hurtigt vi kan. Yes. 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 Okay. Okay. Er der nogen, der ved, hvad der sker for døren? Ja. Jeg har låst den. Vi har aldrig noget, vi skal nå. Hvad sker der? Jeg siger, jeg har låst døren. Vil du så ikke forsøge at låse den op igen? Hvorfor har du låst den? Han Du skal ikke røre mig! Hvorfor har du låst døren? Jeg har låst døren, så Grete kan kende sandheden. Hvad du snakker om? Hvad sker der? Grete, din mand er ikke, hvem han udgiver sig for at Kom være. nu! Prøv at høre, I to, nu vil vi gerne have lov til at gå. Okay, vi er allerede sent på den. Er der nogen, der vil være sød og åbne døren? Mads, åbn døren. Mads. Søde Mads. Vil du ikke være sød og åbne døren? For min skyld. Det kan jeg ikke, Hvorfor ikke? fordi jeg har slugt nøglen. Hvad? Hvad har du? Jeg har slugt nøglen. Du sagde, at jeg skulle gøre alt for at holde den tilbage. Ja, men sgu da ikke det der! Jeg gik i panik, og så røg den bare ned, okay? Og det er nøgen her! Jeg ved ikke om det er en eller anden tidlig overgangsalder, men jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det her det er fuldstændig absurd. Altså, vi må kunne gøre et eller andet ved det, ikke? Altså, jeg har det fint lige nu. Det er mit bryllup, jeg snakker om. Altså, vi må kunne blive gift på en eller anden måde. Vi må kunne sende en ægteskabserklæring ind på borger.dk. Johan, jeg vil gerne have, at du skriver dit fulde navn her. Altså, Grete, det duer ikke. Det skal det! Jeg havde et mareridt, og hvis jeg ikke bliver gift i dag, så bliver jeg aldrig nogensinde gift. Altså, vi kan godt blive gift en anden dag. Det kan vi ikke! Det kommer til at ske noget forfærdeligt, og jeg tror, du forstår. Altså, Grete, rolig nu. Vi skal nok finde en løsning. Jeg ringer til Larsen. Vent! Grete fortjener at kende sandheden. Grete, din mand har løjet. Snakker du om? Grete, din mand er et modbydeligt menneske og en løgner, og han har holdt noget hemmeligt for dig, eller nærmere os alle sammen. Nu skal du passe på, hvad du siger. Jeg er ked af det, men du har valgt mig. Grete skal kende sandheden. Det er ligegyldigt, hvad du siger. For du er ikke andet end en lille jaloux og bitter mand. Grete, hør på mig. Jeg sagde, du var en lille jaloux og bitter mand, og du skal holde din mund. Hvis du lader mig tale nu, så lover jeg aldrig mere at tale og lade at være i fred. Okay, så. Lige sagt, at du skulle holde din mund. Hør du på mig, Grete? Jeg prøver at gøre det rigtig Grete, kan du huske? Grete, lyt nu til mig, Grete. Stop så. Grete, kan Du du må huske? være kæld, hvis du lytter til ham. Kan du huske? Det er sikkert glemt, at kan være ligegyldigt, jo. De beskidte strømper, din mand vendte hjem med efter en lille uges tid, hvor du ikke gør noget for din livs kærlighed her. De stadig tør tage overrasker mig virkelig. Men hvis jeg tror, jeg er så vigtig for dig, hvorfor tager du så en kamp? Det er ikke sat spørgsmålstegn ved, at han vender hjem til dig, Alina. Jeg ved ikke hvad. Hvor vil du hen med det her, hva'? Han vender hjem til dig, Grete, beskidt, hullet og udmattet. Nu har jeg fået nye strømper, så det kan være fuldkommen ligegyldigt. Forstår du ikke det? Og du har ikke tænkt på de smukke bogstaver, der bryder hans nye strømper. Og du har ikke undret dig over, at de former en anden mands navn. Det er mine strømper. Det er det overhovedet ikke. Jo, se selv her. M-A-D-S. Mine egne der strømper, ja. Løgner! Løgner og usel løgner og tøv! Jeg besvimer. Hvorfor er der ikke nogen, der reagerer, når jeg siger, at jeg er ved at besvime? Jeg er ikke nogen tvivl. Og hvis der er nogen, der kan bekræfte mig i det, så er det dig med det. Sig til dem, jeg kun havde gode intentioner. Jeg er bange for, at du har gravet dig selv lidt for dybt ned nu, Johan. Det må du selv stå til ansvar for. Så sig det! Sig, at jeg gjorde det af kærlighed. Jeg er ikke nogen tvivl. Altså, det var dig, der sagde, at du stjal i kærlighedens navn, og kærligheden var større end alting. Så må du så tyre med hornene, Johan. Dit svin! Gjorde det af kærlighed. Jeg har da aldrig hørt noget lignende. Grete, søde Grete, jeg er så frygtelig ked af det. Jeg vil jo bare støtte dig, ikke skat? Jeg tror ikke, du ved, hvad der sker. Jeg bliver aldrig mor. Grete, hør nu. Jeg bliver aldrig mor. Jeg bliver aldrig gift. Jeg er intet værd. Jeg skal dø. Og det er din skyld. Jeg vil ikke mere! Jeg forlider mig selv, og I kan ikke stands for.
Hvad er det?